Vi kender alle sammen det der med at handle, og vi skal bare have en 4-5 ting, så må ikke jeg kan huske det hele. Og så sker der alligevel det, at vi mangler mælken, eller vi mangler køkkenrullen, når vi kommer hjem. Det tror jeg, mange af os kan ikke genkende det til. Lære os selv nogle meget enkle teknikker til, hvordan vi kan lære at huske. Mark Aary Nissen, velkommen til dig. Tak. Du har en ret vild hukommelse, tør jeg godt sige. Du har været til VM for nylig, og klaret dig rigtig godt. I noget med at huske en masse kort og sådan noget. Ja. Og jeg vil faktisk godt lige teste dig her i aften. Jeg har 3 små tests, og det er noget, som du ikke sådan normalt kan. Men for eksempel, jeg har skrevet en huskeseddel her. Det er de 10 ting, jeg skal huske at købe, når jeg kører hjem fra studiet. Og nu får du lige et minuts penge til at kigge på den her liste, og så skal du gerne kunne fortælle mig, uden at kigge, hvilken rækkefølge de her ting står i, og hvad det er, jeg skal købe. Ja. Hvis du kigger på den, så Troels Stornerborg, så vil jeg godt sige velkommen til dig. Tak. Du har nemlig været med til en ny e-bog, som fortæller noget om de her teknikker, man ligesom kan bruge for at lære at huske, som tager udgangspunkt i Mark og hans fantastiske hukommelse. Jeg synes selv, jeg er dårlig til at huske. Hvordan er det generelt med nutidens danskere i forhold til tidligere? Jamen altså, jeg er også rimelig dårlig til at huske, og noget af det, vi har fundet ud af i det her arbejde med den her e-bog på Zetland, det er, at vi bliver dårligere til at huske. Det er ret meget, der tyder på, at når man sådan kigger på tidligere undersøgelser, 60'erne, jamen så dengang kunne almindelige hjerner simpelthen huske 7 ting på en gang, hvor nyere undersøgelser ligesom siger noget om, at jamen, nu er det måske kun ned på 3-5 ting, som man kan huske af gangen. Hvorfor det? Jamen, der er noget, der tyder på, at det er simpelthen fordi, vi fokuserer vores opmærksomhed alle mulige andre steder hen. Altså dybest set, så det vi har fundet ud af, det er, at det at kunne huske, det handler om at være rigtig, rigtig god til at være opmærksom. Og når vi fokuserer vores opmærksomhed alle mulige andre steder hen, på vores computer, vores telefon, og vi kan slå det helt op på et splitsekund, jamen så er der ikke længere nogen grund til. Wikipedia er lige rundt om hjørnet. Så der er garanteret mange af seerne, der også sidder med alle mulige tablets og telefoner og sådan noget, og lige kan slå noget op. Ja. Og det er simpelthen derfor. Du må ikke snakke mere, for nu må han ikke få mere tid til at kigge på listen. Mark, nu tager jeg den. Ja. 10 ting. Og nu skal du sige dem fra toppen. Hvad det er, jeg skal huske? Ja, så du skal købe en del. Du skal købe vatpenge, havregryn og 40 volt elpære. Ja, eller 40 watt. Ja, 40 watt elpære og yoghurt og broccoli og en halv liter dansk vand, vaskepulver, og så skal du have 500 gram rørsukker, flormelis og hønsebouillon. Ja da, det er da lige præcis. Og jeg beholder sedlen, for jeg kan ikke huske det. Hvordan gør du det? Altså, hvor lager du det her hen, når du får sådan 10 år? Jeg har sådan et indre landskab. I det her tilfælde er det mit barndomshjem, og så placerer jeg hvert enkelt element i et rum. Så for eksempel det første, det var vatpinden, det placerer jeg så i soveværelset, og så går jeg videre ind i et andet rum, hvor jeg placerer det andet, det nu måtte være. Og jeg også lave lidt sjovt med for eksempel yoghurt, det så jeg som sådan en vandfald, der gik ned over de her pærer. Fordi så bliver det meget nemmere for mig at huske, fordi der er en masse tankeforbindelser, en masse knager, som gør det meget nemmere at huske. Så noget med at lave de der kedelige ord om til billeder? Ja, vi hjælper en skrift. Jeg synes jo, det lyder vildt svært, men det er simpelthen noget, det er den måde, du lærer det på. Ja. Jeg har altså en lille test mere, fordi noget af det, som vi jo også tit støder ind i dag, det er det her, at man får et Visa-kort, man får et nyt Masterkort, man får en telefon med en kode på, og så får man 4 nye cifre hver eneste gang. Ikke? Og hvis nu vi siger, at dit nye Visa-kort, det her, får du ind ad døren, koden er 8901. Hvordan vil du så huske det? Altså, folk generelt kan huske det her meget selv. For eksempel knytter et 2-cifret tal til en eller anden historisk begivenhed. 89, det kunne være murens fald, for eksempel. Ja. Så kunne man forestille sig en mur. 01, det kunne være World Trade Center, da det kollapsede. Og så kan du have det billede. Og hvis du så sammenkæder de 2 billeder, så kan du se World Trade Center bræs sammen, hvor der er sådan en stor mur bag. Eller man kan lave, hvad man nu vil, bare de 2 elementer er involveret. Og på den måde, så kan man huske de 4 cifre ret nemt. Så når du første gang, du skal bruge det her kort, og du står nede i Irma og skal betale, så tænker du lige muren, World Trade Center, altså i stedet for 89. Det kan folk jo gøre, og det er meget nemt at huske. Jeg gør det på en helt anden måde, men det er noget helt andet. Okay, men det var et bud på en teknik. Noget af det, jeg også nogle gange kæmper med, det er det der med, at man møder nogle mennesker, og så forsøger man at huske deres navn. Det er rigtig svært, men det kunne være rigtig sejt, hvis man efter en måned eller efter et år kunne sige, hej Troels og hej Mark. Og nu skal du så lige møde 3 af mine kolleger.
som kommer gående her. Ja. Velkommen til jer. De hedder Karoline, Milla og Frederik. Hvordan vil du huske, hvad de hedder, hvis du møder dem igen om? Karoline, det minder meget om ordet Kari, og Kari, det er noget, der er meget visuelt og konkret, så når jeg ser hende, så har jeg et billede af Kari. Camilla, det kunne man også associere med noget konkret, for eksempel en kamel, fordi ordet kamel, ikke på grund af... Skal ikke tage det personligt, men ordet kamel minder meget om hendes navn, Camilla. Man kan også vælge andre ting, det var bare lige sådan, jeg tænkte, det var altså Frederik, relaterer jeg til kronprins Frederik, så jeg har et billede af ham bag ham. Okay. Jeg ser ham. Kronprinsen. Tror jeg, han er fint tilfreds med. Okay, så igen noget med de her billeder. Ja. For at huske navnene. Troels, i jeres e-bog her, der er der jo en hel masse om de her teknikker, men jeg er jo sådan en, der for eksempel, fordi jeg ved, jeg ikke er særlig god til at huske, så skriver jeg det lige op i min mobiltelefon, hvad jeg skal huske at købe og sådan noget. Er det overhovedet vigtigt, at vi er gode til at huske? Jamen, der er rigtig mange ting, som der overhovedet ikke er vigtigt, at vi husker. Altså adresser, telefonnummer osv., som vi bare kan slå op. Mark han går heller ikke rundt og husker på alle sådan nogle mere dagligdags ting. Men det, der er vigtigt, det er, at vi ved, hvordan vi husker. Og det er, altså man har teknikker til at huske det, der er vigtigt for en. Mark han kan huske det, han gerne vil. Og det er det, vi andre vi har glemt. Og der findes nogle utrolig simple teknikker til det, som Mark gør brug af, og som han bare er blevet utrolig dygtig til at bruge. Og derfor kan han konkurrere i det. Men der er jo meget andet i vores liv, som vi gerne vil kunne huske lidt mere af. Og det er det, vi har glemt, hvordan vi gør. Og det er jo et stort emne, det her. Der er meget mere om det i jeres bog, som er tilgængelig fra i dag. Og alle 3 små test, jeg havde med her. Ja. Og faktisk så kan man læse meget med i bogen om, hvordan det gik til det VM, du var til i december. Tak fordi I kom, og tak til statisterne.